sports betting og casino. Det er ikke måske, det er definitivt Team United, det er i hvert fald ikke Team United, men det er jo sådan, når man kører en sports day, så må man rigtig fandt sig overhovedet til. Velkommen til Spillexperten. Ja, der er der været en anden, der siger. Ja, men ikke i dag. Han har været 30 år en længere periode med hans ringe quizzer, så vi smitter mod, og så tester vi lige, hvordan det kører med os to, og hvis lyttertallene de bare boomer, så må han jo blive dernede i Spanien, eller hvor det er, han befinder sig. Der er ikke nogen bajer, som så egentlig. Det er ikke helt os to, fordi vi ringer jo Nicolai Lisberg ind til Match of the Week, hvor vi skal snakke Real Madrid-Barcelona, El Clasico, i en lille derby-weekend. Jeg ved, du dækker nogle derbys rundt omkring i dine værker på Spileksperten. Jeg dækker to her i Spileksperten, som der kommer tips på. Og så tror jeg også, der er noget landersluring også sådan lidt, som kan støtte op om det. Det er ikke den dummeste weekend at sende Toke på, på ferie i forhold til, hvad vi har af muligheder. Jeg tror, vi kunne have valgt 10 Match of the Weeks. Altså, der er derbys overalt i Europa. Jeg så, han sad og prøvede at lukrere lidt på, om det ikke skulle være Leeds Arsenal, men nu må det også snart stoppe, ikke? Vi har snakket rigeligt om Arsenal. Sidste uge, jeg går minus 0,37. Du går plus 0,47, så et lille plus på 0,10. Det er også ret. Men der har været mange underskudsgange for mig i 2022, synes jeg. Så jeg ved ikke med dig, men 2023 kan ikke komme hurtigt nok. Ej, jeg har lavet et lille comeback på privatfront, men det har godt nok også været nogle tunge måneder. Det er jo som altid med spil op og ned, og af samme grund meget vigtigt at huske, at det ansvarlige spil skal være i højsæde. Ja, og det er jo sådan med sportsbetting, at hvis man gør sit forarbejde, så skulle resultaterne gerne komme stille og roligt, som tiden udvikler sig. Og det tænker jeg, vi begge to har gjort i den her uge. Så skal vi hoppe videre til de første runde spiltips. Ja. Det kræver, at man lukker øjnene og trækker tarotkort. Vi får jo fornøjelsen af at præsentere hinandens tips, og du teaser selv for det. Derby weekend. Vi starter i Norditalien. Torino-Juventus. Juventus, der kommer fra en uduelig midtugeoptræden i Israel, hvor man tabte 0-2 til, tør jeg godt sige, upåagtet Maccabi Haifa. Ja, et lørdagsopgør kl. 18.00, hvor jeg går med krydset til 3.30, spiller bare ned til 3.15 hos MarathonBet. Derby della Mole, som det jo hedder derovre. Et opgør, der ofte er tæt med 8-9. 8 af de sidste 9, der enten er blevet uafgjort, eller at Juventus har vundet med kun ét mål. Og Juventus har i gang i den her mareridtssæson under Allegri, hvor de ligger til på en 8. plads efter 9 runder, har hele 10 point op til Napoli på førstepladsen, er mere eller mindre ude af Champions League, efter de taber 2-0 til Maccabi Haifa, har scoret 12 mål i de her 8 runder, og 7 lukker ind, og det siger jo lidt sig selv, at enten så har de spillet meget tætte kampe, eller også så er de endt uafgjort. Og på udebane har de ikke hentet en eneste sejr i år, hvilket også siger lidt om, hvor svær en opgave det her i forvejen bør være for dem, uden at det egentlig var et derby. Torino ligger 2 point under Juventus, har heller ikke selv haft den bedste sæson, men man kan trøste sig med, at de er gået 1-2-1 på hjemmebane med en målscore på 2-2. Altså der bliver spillet rimelig sløjt til sådan rent offensivt output-mæssigt i Torinos hjemmekamp indtil videre. Men den her udekamp mod Maccabi Haifa, det er den, jeg egentlig synes, der gør spillet ret interessant, fordi de skal rejse de her 6.000 km. Det er jo så tirsdag til onsdag, de er nok hjemme igen onsdag. Men 6.000 km på 2 dage i rejsetid, det bør alligevel sætte sig lidt i stingerne, når de kommer oven på en weekendskamp, ud i en midtugekamp og så igen i en weekendskamp. Juventus er gjort til favoritter i det her opgør her. Det ved jeg ikke helt sådan, om de skal være egentlig, hvis vi kigger på opgaven ude med Maccabi Haifa. Det var en kamp, de skulle vinde, gjorde det ikke. De mødte AC Milan i sidste weekend, hvor man også burde gå ud fra, at de kunne sætte sig op til. Det kunne de heller ikke, hvor de taber. Så hvorfor skulle de kunne gøre det, bare fordi det hedder Derby della Mole lige pludselig? Det er et opgør, som bookmakerne forventer bliver yderst målfattig. Det er nok, fordi Allegri er på den ene side af kridtstregerne. 8-61 på under 2,5 mål. 3,30 på krydset, det synes jeg er velbetalt i et mindre derby her, som stinker langt væk af enten 0-0 eller 1-1. Man kan sige, det er det historisk med afstand største odds på Juve, de har givet i Torino i et derby nogensinde. Men det er vel heller ikke sådan decideret forkert at sige. Det er også det dårligste Juventus-hold, vi har set i måske på den her side af tusindskiftet. Nej, det synes jeg bestemt ikke. Altså, når man taber 2-0 ud til et israelsk hold i en Champions League-kamp, man skal vinde for ligesom have en chance for at gå videre, så siger det noget om state of mind på det her hold.
Lidt mindre profileret går vi videre til dit spilforslag. Måske bedre. Hvem ved? Novo Horizonte. Eller hvad? Novo Horizontino. God gammel udtalelse. Novo Horizontino må det være, mod ja. Nautico. Og det er den brasilianske serie B, jeg har faktisk selv haft med før, kan jeg huske. Har du statsmesterskaberne, legendarisk ja. Afsnit, hvor jeg tror, du bruger 37 minutter på at forklare, hvordan det står ja. Til dernede. Men ja, vi skal på et spil på mange mål i den brasilianske serie B, over 2,5 af slagsen, til 2,13 med MartinBet. Spilbart godt stykke ned under 2, og det skal vi altså, fordi det er sidste udkald for Nautico nu. Der resterer 4 spillerunder i den næstbedste brasilianske række. De har 7 point op til netop Novo Horizontino fra São Paulo her. Og problemet for Nautico er, det er, at man løber tør for tid. Som sagt, 7 point, man skal hente på Novo Horizontino lige over stregen, og næste gang har man altså en hjemmekamp mod Grêmio fra andenpladsen. Så uafgjort rykker ikke end disse her. Og man kan ligesom se desperationen på det her Nautico-mandskab. Sidste 5 kampe, målscorer 7-14. Altså over 4 mål per kamp i snit i en brasiliansk Serie B, hvor vi ikke sådan er vant til at blive voldforkælet med mål. Vi kommer også tilbage til senere en kamp, der kunne være et godt 0-0-objekt. Men i første omgang skal vi altså have Nautico på tavlen her i forhold til at komme ud af stepperne. Kunne jeg have ønsket mig et bedre matchup end mod Novo Horizontino? Ja, det kunne jeg måske godt, fordi de har altså ikke været sådan decideret skarpe i forhold til de sidste 5 kampe. Scoret 3 mål. Til gengæld står man i en situation, hvor de er rigtig dårlig form. Så de burde altså være til at passere for Nautico. Og så vandt det omvendte opgør med 3-1. Og så mangler de altså også en relativt vigtig forsvarsspiller her i forhold til venstre bakken Wellington. Så alt andet lige. Desperation for Nautico. De skal vinde. Uafgjort rykker ikke det store. Novo Horizontino står heller ikke med den nemmeste slutprogram. De skal nok overveje, om ikke de skal have 3 point mod bundproppen, hvis ikke de skal rykke ned. Så alt andet lige. Over 2,5 mål ligner en fin forretning her. Ja, nu stod der IFK Göteborg, det kommer vi til senere i udsendelsen. Men det er senere. Altså Novo Horizontino mod Nautico i Serie B lørdag den 15. oktober klokken 2:30 om natten. Odds 2,13 har du på det hos MartinBet ned til 1,90. Jeg skulle lige sige også, at Novo Horizontino fra topscorer Ronaldo tilbage. Oh. Ikke ham, oh. Og heller ikke ham. Jo, oh. Begge, begge to på ja. Samme tid. Ja. Jamen, det gik smertefrit. Skal vi prøve at få fat i Barcelona-eksperten Nicolai Lisberg, og nok også en af de større La Liga-eksperter, vi kender. Han er Arsenal-fan. Så er det dum. El Clásico, søndag kl. 16.15. En af de kampe, vi glæder os til hver evigt eneste år. Og jeg vil slå mig lidt tilbage i den her snak her, endelig lade jer to føre ordet. Vi kan jo starte med at teste forbindelsen ned til Barcelona, og lidt nærmere sagt Camp Nou, hvor du sidder i nærheden af, Lisberg. Ja, jeg får lov til at sætte mig ind på en café lige herinde på stadionområdet. Der var jo kamp i går, så de er sådan stadigvæk ved at komme sådan lidt over det. Der skal ryddes op, hvad skal man sige, både i overført forstand, men også i bogstaveligste forstand, efter man har spillet 3-3 i går. Så jeg får lov til at sidde lidt herinde på Camp Nou og snakke lidt med jer om den her kamp. Ja, hvis det skulle have gået nogens næse forbi, så skulle Barcelona have vundet over Inter i går for at have en realistisk mulighed for at gå videre i Champions League-gruppespillet, men ender med at spille 3-3 med 3 scoringer i de sidste 5 minutter, tror jeg. En vild kamp. Nu spilles opgøret jo rent faktisk i Madrid den her gang, Lisbjerg, men kan man ligesom mærke i bystemningen i Barcelona, når man lader op til sådan en kamp her, eller er det mere skuffelsen fra i går, der fylder? Ja, nej, altså sådan, man kan sige, i Barcelona er jo ikke sådan fodboldby i den forstand, at det hele Blaugrana, hvor alle render rundt i fodboldtrøje, og man sådan fornemmer den der summe på kampdagen eller dagen før. Altså, der er byen også for turister, der er simpelthen for mange turister til, og der er for mange andre attraktioner til, at det kun handler om fodbold. Men hvor end man går hen i byen, om det er til lokale fronthandler, eller det er til frisøren, eller du møder de to mænd på fortovscaféen, der sidder og får deres morgencortado, jamen så er det fodbold, man snakker om, og så er det et klassiko, man snakker om. Det er klart, at i dag, de mennesker, jeg har nået at tale med, det er stadigvæk forholdsvis tidligt på morgenen, jamen der er det mere skuffelsen over interkampen i går, som fylder i gadebilledet. Men ellers er det jo, har det i efterhånden lang tid været den her store kamp, man har bakket op til, fordi man endelig igen har en forventning om, at man kan gøre noget ved Real Madrid. Ja, lad os prøve at dykke lidt nærmere på deres sæson indtil videre, både Real Madrid og Barcelona. De ligger jo af point på 22 begge to, men den største forskel er sådan set, at Barcelona kun har lukket 1 mål ind efter 8 kampe, mens Real Madrid har lukket 7 ind. Nu står Barcelona i en situation, hvor de formentlig stadig er uden AC, Koundé og Araujo.
Og i weekenden i La Liga, der stillede de altså med Marcos Alonso ned i midterforsvaret. Selvom de kun har lukket et mål ind, så holder de nullet i den kamp, men man ser også defensive svækkelser i går mod kampen mod Inter. Hvordan er stemningen ligesom omkring den her defensiv her? Tror man stadig på, at de kan blive ved med at holde til nul, som de har gjort så mange gange i La Liga indtil videre? Jeg tror også, der efterhånden er ved at gå op for selv de mest inkarnerede Barcelona-fans, at Ter Stegen skylder mig nok en stor tak til, at der kun står et ud for indkasseret mål efter 8 runder, fordi man så kampen mod Mallorca, man så kampen mod Celta Vigo også, og må man også indrømme, at der kunne både Mallorca og Celta Vigo godt have scoret flere mål. Så der har også været de berømte marginaler med på Barcelonas side her i begyndelsen af sæsonen. Så det er klart, at når man defensivt leverer den præstation, som man gjorde mod særligt Gerard Piqué, at man gjorde til Sønderborg for nogle af de indkasserede mål, jamen så skaber det jo bekymring, fordi hvis man kan lukke tre mål ind på hjemmebane mod et forholdsvis defensivt Inter, jamen hvad kan der så ske på Bernabeu, når man møder Real Madrid søndag? Så den der selvsikkerhed og den der følelse, der måske var af uovervindelighed i ligaen, den har fået et alvorligt hak i turen efter i går. Man kan også sige omkring Barcelona, det er typisk, at man ser på listen over målmænd i La Liga på den her statistiske underparameter, der hedder prevented goals, altså hvor mange mål har keeperne forhindret i sæsonen. Den toppes altså af Marc-André Ter Stegen med 4,5 mål. Barca burde have lukket et sted mellem 5 og 6 mål ind, men står altså kun noteret for det ene. Og det ser vel også noget omkring, at nu så vi sidste weekend, han har en kæmpe redning på Aspas. Salta rammer Stoltman på gangen, men det ser vel også noget om, at det kan ikke blive ved på den måde her. Nej, altså han har jo næsten været overnaturlig god, og det kan man sige, selvfølgelig er gode målmænd også gode, og vi forventer jo også, at Ter Stegen kan tage nogle af de her redninger, men rent defensivt, rent kollektivt, jamen der har man ikke spillet til for de her ting, som du endte inde på Benjamin. Altså der har man givet flere chancer væk, og burde have lukket flere mål ind. Og der har de her gode resultater måske sminket lidt Barcelonas reelle problemer. Altså man har fået så fantastisk en start på denne sæson, efter man ellers spiller 0-0 i den første hjemmekamp mod Rayo Vallecano, at man så måske har ignoreret lidt de problemer, der stadigvæk er, og man har måske glemt, at Barcelona så trods alt stadigvæk er i genopbygningsfase efter nogle svære år. Ja, fordi det bringer mig endelig videre til min næste spørgsmål omkring Xavi og den sæson, han er i gang med nu. Rent resultatmæssigt ligner det jo, at Barcelona er et meget bedre sted end sidste år, og han har fået mange af de her spillerhandler på plads, som han egentlig havde et ønske om. Men er der egentlig så stor forskel på hans mandskab sidste år og så til i år, eller er det bare resultaterne, der har flasket sig langt heldigere for ham? Der er jo stor forskel på i hvert fald i forhold til den spillertrup, han har til rådighed. Altså man har fået Robert Lewandowski, en af de bedste angriber, som har taget La Liga med storm, som også er topscorer i ligaen. Rafinha er kommet ind på den ene kant. Dembélé har sådan genfundet sin form. Nu er mange af de her nye indkøb, Andreas Christensen inklusiv, det, så desværre ude med skader. Så både en anden kvalitet i startelveren, men også en anden bredde. Og det gør jo så også, at man indtil videre har kompenseret forholdsvis fint for de her mange skader, man har haft. Og så har man jo i Lewandowski haft det der ekstra element. Det vil sige, at selv i de kampe, man ikke har spillet godt, der har man stadig haft en af verdens bedste spillere til sådan næsten på egen hånd at afgøre kampene. Vi så det mod Mallorca, en meget, meget lige kamp, hvor de ikke skaber det store, men hvor Lewandowski får en chance, er det jo ikke rigtigt. Han skal først lægge den selv til rette, han skal trække den bag en støtteben, inden den sparker over i det lange hjørne. Så holdet er bedre, men Xavi har stadigvæk nogle udfordringer i forhold til at implementere den spillestil, han gerne vil, og som han, skal man sige, indikerede, at han gerne ville forsøge at få tilbage til Barcelona, da han trådte til for lige knap et år siden. Der er stadigvæk et langt vej med. Han overtager også holdet på et tidspunkt efter 12 kampe, hvor Barcelona står noteret for 17 point, og de ender alt andet lige selvfølgelig som nummer 2, men altså også med det laveste pointsnit i ligaen siden 2003-04, altså det er i starten af nullerne, hvor det jo stadigvæk var Barcelona med den hollandske garde, var lige ved at kalde det, i forhold til dengang man rendte rundt med Reitiger, De Boer, Kluivert, Overmars, Javier Saviola spillede noget af sin bedste fodbold i Barcelona der i starten af nullerne, men stadigvæk et hold, der pointmæssigt var på niveau med det. Men kan vi ikke også godt regne med, Nicolai, tror du, at det bliver kun bedre herfra? Hvor meget bedre det så må blive, det forbliver usagt, men det var ligesom lagt op til,
0-0 i første kamp, hvor Lewandowski og Co. også siger efter kampen, vi skal lige lære at finde hinanden. Men vi må alt andet lige antage, at det bliver markant bedre. Ja, altså, det er næsten heller ikke, som du opridser her, men det kan næsten ikke lige være, medmindre de begynder at bare ud sekundære hollandske spillere i hjemme. Det gør de jo trods alt nok ikke. Så det er jo en klub, som er på vej frem, men der er også bare lang vej til, at man når det niveau, som man havde under Pep Guardiola, som man til dels nåede under Luis Enrique. Og det er måske også ikke en utopi at tro, at Barcelona igen kan nå noget så magisk, altså hvor man har nogle af verdens bedste spillere, som er udklækket på, lad mig sige, og man var rigtig dygtig til at komme rigtig på transferfronten, når man havde en visionær træner i Pep Guardiola. Altså der var så mange ting, der i den periode gik op i en højere enhed, og det er jo det, Xavi, alt andet lige vil blive holdt op imod, at man håber, at han en dag kan bringe tilbage til Barcelona. Men det går den rigtige vej. Altså det synes jeg også, det kan vi godt tillade os at konkludere. De ser bedre ud. De har fået nogle bedre spillere, der har kommet lidt bedre styr på økonomien, selvom der også her er nogle store udfordringer. Så jo, det går den rigtige vej, og igen, det kunne næsten heller ikke blive værre, end det var i sidste par sæson. Og så lad os kigge lidt på Real Madrid, Benjamin. Du har et mindre tilhørsforhold til Real Madrid, kan vi kalde det. I hvert fald dem, du sympatiserer med i Spanien. Oddsene på kampen her hedder lige nu 2,45 på ettallet hos MartinBet, 3,75 på krydset og 3,08 på totallet, alle sammen hos MartinBet. Det giver vel en lille indikation om, at Barcelona skulle være det bedre hold her, hvilket er også det udtryk, vi får i forhold til, hvem der vinder La Liga i sidste ende, hvor de giver 1,80 og Real Madrid er oppe i 2,20. Er det dit indtryk også, selvom du måske prøver at have de hvide briller på lidt? Altså, jeg spillede paddle i en Real Madrid Sergio Ramos trøje i går, der primært for at provokere nogle af de Liverpool fans der var på banen, men jeg tror ikke det er, man fornærmer nogen ved at sige at Real Madrid er det næstbedste hold for nuværende. Champions League titlen i sig selv sidste sæson var uventet, men det siger også noget omkring styrkeforholdet på spansk fodbold for tiden, at vi ser Real Madrid og Barcelona inden Champions League start giver odds 10, 11, 12 for at vinde trofæet med de store ører og på den konto er, at vi er over hvedebrødsdagene, hvor spansk fodbold var urørligt i perioden, hvor La Selección vinder EM to gange og VM en enkelt gang på det, der bliver 4 år. Så det synes jeg mere siger noget om, at begge hold er svækket på grundstyrke, men især Real Madrid er også blevet det. Sæsonen har heller ikke været imponerende for dem indtil nu. Derby-sejren mod Atletico var ligesom deres eneste skalp, kan vi sige, i en kamp, som er fuldstændig lige, endda med et lille overtag til Atletico på expected goals. Og så synes jeg, det er bekymrende rent offensivt, at de står noteret for flest afslutninger, bevares, men næsten halvdelen af dem kommer uden for feltet, 48%. Og det har været inde på i andre formater, det er altså ikke noget sundhedstegn, når man har næsten 50% af afslutningerne fra mindst 16 meter. Det gør det alt andet lige sværere at score. Skader til Benzema undervejs har også givet dem udfordringer. Så jeg synes ikke, det er utopi at sige, at Real Madrid er den næstbedste hold. Det har altså også noget at gøre med, vil jeg lige sige, at et samlet oddsmarked holder FC Barcelona som et rigtig godt hold. Oddsen er lige kommet på næste kamp mod Bayern München. Og ja, jeg ved godt, Bayern er videre, men alt andet lige, Bayern står til 2,20, hvilket altså indikerer, at Barca er et bedre hold end Bayern. Og som det er lige nu, vil jeg tro, at det rent faktisk kun er Manchester City, som bliver vurderet som et bedre hold end Bayern München, hvis vi fik PSG-Barcelona, hvis jeg fik Liverpool-Barcelona på neutral grund, der tror jeg bare, som med oddsbriller på, havde været favoritter. Det kan man så være enig i eller ej. Men bookmakerne har sådan en klar vurdering af, at Barca altså er det noget bedre hold her med de her cirka 2,3 på Real Madrid-snit. Og Nicolaj, nogle af de ting, jeg har tænkt på, det er omkring, at man har mistet Sergio Ramos, Marcelo, Casemiro og Courtois har så været skadet de her kampe, der skal testes her fredag for at se, om han bliver klar. Det er, jeg er med på, at Marcelo ikke spillede så meget i sidste sæson. Men det er alligevel ledere i omklædningsrummet, og nu har vi Luka Modric op i vores højre hjørne her på skærmen, som er en af de få tilbage sammen med Kroos. Hvad er din fornemmelse af, hvad det har gjort ved sådan en omklædningsrum, at man mister så store skikkelser, som har været med til at bære det her hold, og som trods alt har vundet 4 Champions League titler? Jamen, jeg synes jo et eller andet sted, at Real Madrid har været gode, måske også bedre, hvis vi sammenligner med Barcelona, som de har åbenlyst at gøre, til at erstatte de her ledere. Så kan man sige, at allerede da en Cristiano Ronaldo forlod, så tog lidt tid, men så tog Karim Benzema i år og havde en formidabel sæson, sidste sæson, som også var med til at, gøre, at han formentlig bliver gået som vinder af Ballon d'Or her inden alt for længe. En Sergio Ramos har jo selvfølgelig fyldt meget i Real Madrid og
i omklædningsrummet, fordi han bare sådan, han var leder for det her hold. Men så får man jo en David Alaba ind, som bare fra første dag, han trækker i den her hvide røde trøje, bare bliver en shape i forsvaret. Selvfølgelig på en anden måde, men han leder jo også sit hold. Militao har taget mere ansvar. Selv de her unge brasilianere, Vinicius og Rodrigo, måske især Vinicius, det kan godt være, at han er ung, men trods alt efterhånden været en del år i Real Madrid og har prøvet en masse allerede, er jo også blevet en leder. Så selvfølgelig er det ikke Casemiro, selvfølgelig er det ikke Sergio Ramos, selvfølgelig er det ikke Marcelo, den her trio, der var med til at vinde de mange Champions League-titler. Men de nye spillere, der er kommet ind, har sådan forholdsvis let og elegant, synes jeg, et eller andet sted, overtaget ansvaret rent i forhold til lederegenskaber. Så det synes jeg er positivt for Real Madrid, og det synes jeg også vidner noget om, at man godt kritiserer Florentino Pérez for meget, men de har været bedre til at foretage et løbende generationsskifte. Jeg tror også, det er derfor, at de ikke sådan på samme måde er dalet i niveau, som vi har set med FC Barcelona. Det er jo lidt fortællingen om begge hold rent faktisk, også når man ser på antallet af spilminutter i sæsonen. Barcelona med en top 5, der hedder Gavi, Balde og Pedri, altså alle sammen teenager. Mens historien lidt af den samme for Real Madrid, Vinicius Junior, Fede Valverde og Tchouameni, alle sammen under 25, henholdsvis 22, 22 og 24. Det er vel også lidt dermed, at vi står i en brydningstid med generationsskifter, Nicolaj, hvor det er de unge spillere, der bliver bedt om at få en rolle, og knap så meget Galactico og Superclásico opgør, som vi får lige nu. Ja, så kan man sige, at det her med, at det ikke lykkedes at hente Kylian Mbappé i sommer, jamen det gjorde jo også noget i forhold til, at han skulle have været det store prestigeprojekt i Real Madrid. Der var ingen tvivl om, at han skulle have været en posterboy for Real Madrid, men også for La Liga og spansk fodbold. Det blev han så ikke. Nu er der så en masse rygter, det kan vi tage en anden gang, men så alligevel lykkedes at komme til Real Madrid. Barcelona har jo så måske trods alt forsøgt, og de brandede sig jo meget sidste sæson, da Xavi kom til med det her Dream Team, altså med forlængelse af Ansu Fati, man fik Gavi op, man havde Nivel, man havde Pedri inde, købte Ferran Torres, altså sådan, at det skulle være de unge spillere. Men så har man jo alligevel den her sommer sådan sadlet en smule om og hentet Lewandowski, hentet nogle mere rutinerede kræfter ind fra større klubber. Så man kan sige, at Real Madrid har haft en klar filosofi om, at de vil satse de her unge talenter, som så skulle have tid til at udvikle sig, hvor Barcelona sådan måske mere er ved at forsøge at finde et mix mellem talent og erfaring. Men det er helt klart, at jeg er enig med dig, Benjamin. Altså, hvis vi sådan kigger tilbage, en klassisk god kvalitet på de her to hold, og sammenligner med de der tider under Pep Guardiola og Jose Mourinho, altså, hvor det bare var det ypperste klant eller klant, jamen der er vi ikke i niveau. Og hvis vi skal prøve at kigge lidt på potentielle spil i denne her kamp, det skal vi jo i podcasten her. Nikolaj, er der en bestemt type fodboldkamp eller et kampbillede, som du forventer sig, der kan udvikle sig her søndag? Ja, altså man kan sige, det der altid har været konstant, når vi taler i klassiko, det er jo stort set uanset hvilken forfatning FC Barcelona eller Real Madrid har været i, jamen så har kampbilledet i grove træk stort set været det samme. Det kommer til at være Barcelona, der kommer til at være mest på bolden, og så kommer Real Madrid til at stå lidt dybere, og så i perioder forsøge at sætte kniven ind ved omstillinger, og det er selvfølgelig via Valverde, Rodrigo, Vinicius, Benzema, hvordan de nu lige blander kortene op foran. Og det kommer vi også til at se på søndag på Bernabeu. Real Madrid er komfortable med ikke at være i kontrol hele tiden, mens Barcelona, og især efter Xavi er kommet til, gerne vil have bolden så meget som muligt, gerne vil kontrollere opgøret. Så det er straks sværere at vurdere eller spå om, hvad kampen bliver. Men kampbilledet, det tror jeg, vi kan være ret sikre på, hvordan det udarter sig. Hvad med dig, Benjamin? Har du fundet nogle gyldne fiduser til det her El Clásico? Det er Sanchez Martinez, der dømmer opgøret. Hans 6. derby. Han har aldrig haft mere end 4 gule kort i et derby mellem Real Madrid og Barcelona. Det ser altså en hel del med tanke på, da vi var tilbage til Mourinho og fingeren i øjet på Tito Villanova. Jeg ved ikke hvad, hvor der nærmest var krig, hvor UEFA dengang måtte man sige til klubberne, inden de skulle mødes i Champions League, vi vil ikke acceptere de her scener. Man sagde det Frank de Blekere til at dømme opgøret, som var sådan hele UEFA's dommernæster. Det er altså kølet noget ned, også i takt med det her generationsskifte, hvor der er altså ikke længere typer som Sergio Ramos, Ronaldo, Marcelo Puyol, med det her sådan indgroede ærkehad til rivalen. Det er meget de unge, som sådan ikke
på samme måde har de her den her sådan krigsføring mod ærkefjenden, selvom det selvfølgelig stadigvæk er et rivalopgør. Der er ikke kommet kortlinje på kampen endnu, men som jeg sagde, max 4 gule i alle 5 derbis, som Sanchez Martinez har dømt. Et enkelt rødt kort til Carvajal, men det var for hands, så altså ikke noget ondt blod der. Får vi en linje, der hedder 6,5-ish, kunne jeg godt overveje at gå på under der. Ellers vil jeg sige krydset. Til 3,7. Begge hold er point. Indbyrdes opgør tæller i Spanien før målscorer, så en sejr er de facto 4 point hver på nuværende tidspunkt. Det tror jeg godt kan hæmme opgøret. Barcelona med mange kræfter brugt mod Inter har en hviledag mindre end Real Madrid, som til gengæld også brugte kræfter på at spille uafgjort i Polen mod Shakhtar Donetsk. Så 3,7 på krydset, det kan jeg også godt klemme lidt værdi ud af. Ja, nu sagde du, det var straks værre, hvis du skulle give et resultat, men det slipper du altså ikke udenom, Nikolaj. Vi skal høre, hvad kampen bliver. Ja, men jeg tror så, at Real Madrid de kommer til at straffe Barcelona på nogle af de omstillinger. Og de her skadesfælder, de har Barcelona, uanset om så kun det, eller nogle af de andre når at blive klar, jamen det kommer til at koste. Så jeg går med 2-1 til Real Madrid, men en tæt kamp. Og jeg formoder, at du går med noget, der minder om et kryds i en eller anden art. Jeg går med målet lavere, siger 1-1. Modtaget. Vi glæder os meget til søndag, og så vil vi sige tak for at have dig med, Nikolaj. Det er som altid en kæmpe fornøjelse at høre dit besøg om spansk fodbold. Selv tak. Lad os hoppe videre til næste runde spiltips, Benjamin. Også et par profilerede kampe der. Det kræver, at man lukker øjnene og trækker tarotkort. En tur til Brasilien. Brasiliansk Serie A med et opgør mellem Flamengo og Atlético Mineiro. Et kedeligt opgør, eller hvad? Ja, nu ser jeg profilerede opgør, skulle vi til nu. Profilerede i Spilexportens sammenhæng. To brasilianske baser her. Midt i Serie A, mellem to tophold. Små 7 runder tilbage af Serie A, og der er kamp om de meget vigtige Copa Libertadores pladser. Det er jo sådan, at 1-4 de kvalificerer sig direkte til gruppespillet, mens 5-6 de skal ud i de her playoff-kampe. Og lige nu, der ligger Flamengo på 4. pladsen, men kun 1 point foran Fluminense, mens Atletico Mineiro de indtager 7. pladsen med kun 1 point op til Paranense. Så det er så tæt, og der er kamp til stregen. Men det bliver uanset ikke nemt for det her Mineiro-hold, som skal op og vinde helst, fordi de møder altså et Flamengo-hold her, som kun har lukket 9 mål ind i 15 hjemmekampe. Hvis vi kigger på de top 7 hold, de har mødt i den her sæson, så hedder den 0-0, 0-0, 1-2. Godt nok en 5-0'er, og det ser jeg af, men så tager vi lige 2 Copa do Brasil-kampe med ind over, som hedder 1-0 og 0-0 mere. Det er altså gået yderst tæt for sig, når Flamengo har mødt diverse mandskaber i top 7. Det samme gør sig egentlig gældende for Mineiro, der har spillet 0-0, 3-0 og 0-1 i de kampe, de har haft mod top 7 indtil videre. De har godt nok ikke haft så mange. Og vi har et opgør her mellem to trænere, der kender hinanden rigtig godt. De har nærmest været i samtlige klubber i Serie A, begge to. Det er Dorival Junior og Kuka, der indtager de to trænerposter her. Og de har altså mødt hinanden 16 gange i løbet af deres karriere. Så må ikke, at de har rimelig godt styr på, hvilken taktik den anden mand kommer med. Og det kan blive en anelse mere forkrampet af, at Flamengo altså 3 dage før har spillet Copa do Brasil finale mod Corinthians. Det har så været i nat, de spillede, tror jeg. 0-0. Og 4 dage efter igen, der skal de så spille returen af den her finale her. Da de havde forrige kamp i sidste weekend, der sparede de hele 10 spillere, som de lod blive hjemme fra kampen mod Cuiabá. Og det var altså primært offensive spillere og midtbanespillere, de lod blive hjemme der. Så man kunne godt forestille sig, at han måske igen vælger at sige, okay, nogle af de offensive profiler, vi lader dem lige hvile en gang, og så prøver at se, om vi kan fedte en uafgjort hjem eller et eller andet. Og på den anden side, talismanden Hulk for Mineiro, han har altså været skadet de sidste 2 kampe med en baglovsforstrækning og et stærkt tvivlsom her. Han har topscorer med 12 mål og betyder vanvittigt meget for den her offensiv i Mineiro, og en af de største profiler, de har haft i klubben længe. Så jeg har svært ved at se, at det her skulle blive alt andet end en kedelig affære, hvor Flamengo helst bare vil tage det her kryds her, stadig være med i top 4 og ligesom komme videre fra Copa do Brasil-finalen og så kunne fokusere på ligaen efterfølgende igen. Hulk med verdens største lår, må den lige være en solid forstrækning, når man render rundt med så store træstammer der. Vi bliver det brasilianske. Vi bliver det brasilianske, for du er taget til Grêmio, et gammelt brasiliansk Serie A-hold mod et andet gammelt brasiliansk Serie A-hold, Bahia, men det er så Serie B nu.
Det er søndag den 16. oktober kl. 21.00. Der skal vi ud i krydset, så måske også en kedelig affære der. Det er også 3,5 spilbar ned til 3,30. Det kan da være, at jeg har været konservativ med spilbar ned til. Jeg synes godt nok, det er svært at se andet end et fuldstændig logisk kryds her. Fordi sagen er bøf, topbrag i en meget tæt brasiliansk Serie B, hvor Cruzeiro har vundet rækken suverænt, men hvor seks hold altså battler om de sidste tre oprykningspladser. Grêmio og Bahia 2 og 3'er i tabellen med 57 og 56 point, henholdsvis 5 og 4 point, ned til den 7. eller den 5. plads, der ikke udløser oprykningspladser. Og så har de her vigtige 15 og 16 sejre, fordi det er det, vi bruger som tiebreaker i Brasilien. Der er det altså ikke målscorer eller indbyrdes opgør, der er det antal sejre efter point. Og der har de her vigtige 15 og 16 sejre kontra forfølgende, som alle sammen er noteret for 13 og 14 sejre. Og så har begge hold det, jeg godt vil kalde for et meget nådigt slutprogram. Grêmio med bundpropperne Nautico, som vi har været inde på før, som nummer sidst, og Brusque som nummer næst sidst, med den sidste kamp mod Tom Benze fra 13. pladsen. Bahia heller ikke meget dårligere, Villanova, Guarani og CRB fra plads nummer 14, 10 og 12. Så den her kamp er bare sådan en, man skal helst ikke tabe den, det vil være fjollet. Til gengæld kan man altså få et ret vigtigt point, og så samtidig nappe de her 6, allerhøjst 7 point i de sidste tre runder, som bør være garanti for at rykke tilbage i Serie A. 3,5 på krydset, 7,8 på 0-0. Jeg vil ikke udelukke, at der kommer et lille system, hvor man godt kunne have det med. Et lille 0-0 krydstogt med Real Madrid, Barcelona. Uff, det er sådan altså en kold dag i helvede, før jeg spiller 0-0 i Clásico, men Flamengo, Atletico og måske noget Grêmio Bahia. Det tager vi indtil videre i hvert fald. Det er den 16. oktober kl. 21.00, at de to mødes, og 3,5 på krydset. Skal vi tage videre til det der skøde segment, vi har her i Spilleksperten? Jeg håber, du har en 13-14 ledetråd tilbage. Fissens svar på Lyngby Horsens. Grimt, uskyndt og intenst. Le quiz. Og nu er han jo ikke til at ødelægge det gode humør. Jeg var lige ved at få ham med på en fjernforbindelse, bare for at overraske dig. Og vi har prøvet det før, hvor vi har givet hinanden quizzer. Det gik ikke godt, fordi så latterlig en sportsmand som du er, så havde du forberedt en, der var 10 gange sværere end den, jeg gav dig. Så vi har ændret lidt på formatet. Vi har simpelthen allieret os med vores velkendte betonvalue. Og producer Michael har indtaget værtsrollen i den her quizrunde her. Så betonvalue har sendt to quizzer til Michael, som han så fremfører for os. Ja, jeg har jo fået den, og så er jeg videre sendt til Mika, så han kan læse op. Jeg vil sige, at du vinder den her. Jeg synes, jeg skrev til Beton Value, at den var for nemt din. Nå, den du skal give mig? Ja. Så det kan godt være, at de begge to er nemme, men hvad siger vi til det, Mika? Hvem skal starte? Hvem starter sidst? Jeg står her, at jeg starter, fordi Benjamin startede sidst, og stillingen er desværre 9-4 til Benjamin. Så kan jeg sige, så skal jeg have den på ledetråd 2, fordi jamen, det mener jeg. Nå, men Michael, du fyrer den bare af. Yes, jamen her kommer spørgsmål nummer 1. Det er, spilleren deltog ved EM i 2020. Det er din quiz, kan jeg høre, eller hvad? Eller starter din også sådan? Min starter sådan? Nej, men det gør min også. Okay. Nej, den ene det var 2018, er første spørgsmålet, men den anden er 2020. Ved EM i 2020? Ja. Benjamin har sendt mig en quiz, hvor spørgsmål 1 hedder, spilleren deltog ved EM i 2020. Ah, okay. Jamen, så er jeg med. Yes. Antoine Griezmann. Det er ikke korrekt. Nej. Spørgsmål nummer 2. På klubplan har han repræsenteret klubber i Italien, Tyskland, Spanien, men er i gang med sin 7. sæson for samme klub. Italien, Tyskland, Spanien. 7. sæson for samme klub. Hvad har været i Tyskland og Spanien? Ja. Tyskland og Spanien og Italien. Du er lige sådan. Ja, jeg havde lyst til at sige, der vil aldrig bare, men den kan jeg ikke. Det var det heller ikke. I gang med samme sæson
syvende sæson. Nej, jeg tror han har været Real. Jeg sagde også, at jeg ikke kunne få det til at passe på alle ting. Nå. Han har kaldt spillere som Michael Krohn-Dehli, Marco Reus og Richard Domisi for sine holdkammerater. Reus, det kan kun være Dortmund. Og hvem ser du mere? Krohn-Dehli og... Domisi. Det kan begge to have været i Spanien. Eller i Brøndby. Reus, Dortmund. Reus, Spanien og... Del 2. Ah, hvor søren da. Der vil jeg sige, den havde jeg regnet med, du ville have. Paco Alcacer. Han har 4 gange blevet topscorer i Serie A, senest i sidste sæson. Immobile, jo. Det er. Ja. Fedt. Den havde jeg virkelig regnet med, at du ville have på træerne. Men jeg synes, man glemmer, han har været i Dortmund. Det er godt nok længe siden, han var der. Men 7 sæsoner i træk i samme klub. Det er lidt den, hvor jeg... Den tænker jeg jo ikke så meget over, kan du høre med mit alderbarbud. Men du skal have den på tredje. Det får du også. Den er for nem, din. Men det var ikke i... Nej, jeg spørger, hvad jeg var på slutrunden, han var med til. Om det var VM 18. Yes, ledetråd nummer 1, det er, spilleren deltog ved VM i 2018. Så det er jo meget sjovt. Så har han jo nok ikke været med ved EM i 2020. Og kan vi så konkludere, at det er en sydamerikansk spiller. Angel Di Maria. Nej. Og det var et nej. Han har tidligere blevet topscorer i Europa League, men scorede ikke i 2018. Spændende. Han scorede ikke til VM? Eller nej, scorede han slet ikke i 2018? Han scorede ikke til VM i 2018. Okay. Det med der ledtråden ikke noget om. Ja. Christian Barsukov. Alexander Lacazette. Nej. Ja, så skal du have den her. Han har i løbet af sin karriere spillet på hold med Zlatan, Willian, Paul Pogba og Arteta. Det kunne godt have været Lacazette. Måske. Zlatan, det var i Malmø. Arsenal. Ja. Snart 10 sekunder på klokken her, hvor vi får en 9-5 reducering. Pis. Ja. Den der sejler lige så stille og roligt ud. Du går mere. Nej, desværre. Jamen, vi fortsætter bare indtil, men jeg kan jo... Så skriver her i min note, at nu står 9-5. Tilfældigvis efter første gang, hvor Toga er ude som quizvært. Alt andet lige noget bredere perspektiv, end mand, der har været du i... Du har været tæt på. Ja. Allerede. Mm. Han har blandt andet vundet Ligue 1, Serie A, Champions League og VM, men aldrig Premier League på trods af sine 9 sæsoner i ligaen. Det er en Arsenal-spiller. Og selvfølgelig er det det. Selv når Toki ikke er her, er Arsenal med. Hvem er det? Det er korrekt. Det er en Arsenal-spiller. Du var inde på den rigtige nation på et tidspunkt. Ja. Han er ved at være oppe i alderen. Ja, jeg kan tilføje, at han spillede samtlige kampe, selvom han ikke scorede for Frankrig. Olivier Giroud? Ja. Ja, tak. Men jeg sad Olivier. Der ikke. Nå, jeg tænkte sydamerikaner, du sagde det med nationalitet. Nå, nej, det var Alexandre Lacazette, du var inde over det. Og jeg dummer mig jo lidt ved at byde på Antoine Griezmann, men heldigvis så laver du ikke den connection. Hvor har Giroud spillet sammen med Pogba? Ja, hvor har han egentlig det? Er der fejl i quizzen her, eller hvad? Den skal ikke ind til kasse eller et eller andet, den her. Der bliver googlet på livet løs. Ja, på landsholdet skulle der.
Kan sgu da ikke være kammerater på landsholdet, må I kraftedeme holde op, altså. Jo jo, det er fint, vi skal google for at finde ud af, at de begge to var brændt. Absurd teater. Kan ikke være holdkammerater på landsholdet? Jo jo, det kan de så sagtens. Landsholdskammerater. Meld ind, hvis I også synes, det er latterligt i forhold til Immobilier. Den var udmærket, den her. Hvad siger vi til det, Michael? Og det er også en lille, der er en lille knude på formuleringen. Ja, det er der nemlig. Der er en kæmpe knude på. Med ja, landshold. Ja, lands. Det ligger jo, det er jo ikke bare et lands. Protest. Så den er god nok. 9-5. Udmærket. Lad os hoppe videre til sidste runde spiltips. Det kræver, at man lukker øjnene og trækker tarotkort. Ja, vi må se, om vi kan komme videre fra det tyveri, vi lige har været vidner til. Spørgsmålet er, hvem der skal stjæle pointene på den københavnske Vestegn på søndag kl. 14, når FC København drager mutters alene til Brøndby Stadion uden tilskuere. Begge hold scorer til odds 1,67. Hold da op, spil bare langt ned til odds 1,5. Altså regner du bare med kæmpe vilde vestenkamp eller hvad? Ja, ligesom de sidste rigtig mange gange, vi har set Brøndby mod FCK. Jeg er normalt ikke meget for at kigge ind i de her indbyrdes kampe, men de sidste 8 af 10, der er begge hold altså kommet på tavlen, og vi har oplevet nogle virkelig åbne opgør mellem de her to mandskaber her. Jeg er med på, at vi har et trænerskifte fra Næstrup til Torup, men omvendt, så ændrer det ikke synderligt meget. Det har vi også allerede set, at taktikken har altså ikke været væltet fuldstændig om i forhold til, hvordan FCK er kommet ud til deres kampe. Vi skal også huske på, at Næstrup var stort set assistenttræner under hele Torup-perioden, og vi ved, at han havde rigtig meget indflydelse på det taktiske oplæg i FCK. Og når vi taler Niels Frederiksen mod FCK i Torup-tiden, der er det altså mødt hinanden 8 gange, hvor begge hold også er kommet på tavlen i 7 af dem. Vi har et FCK-hold, der er uden Falk, uden Vavro formentlig, uden Sækker, ved vi. Et defensivt svækket FCK-mandskab, som jeg ikke synes har vist nogen defensive forbedringer. Ja, de spiller 0-0 mod Manchester City i parken, men de får også i rødkort med Manchester City, som alt andet lige gør det noget nemmere at pakke sig for FCK af. Jeg synes, det her mål, som FC Nordsjælland scorer i de døende minutter mod FCK i sidste runde, hvor at jeg ved ikke, hvordan man kan ende med at stå 4-4 inde i feltet mod FC Nordsjælland, når man er foran 1-0. Det siger bare noget om, at det ikke er så meget i bedring, som det burde være. Og Brøndby, de spiller jo konstant underholdende fodbold lige nu. De spiller i hvert fald kampe med mange mål i. Det er blevet til et havremål. 3-3 mod Lyngby, 2-3 mod Randers skulle de til. Rødt kort til Kevin Djembe her mod Randers, som gør, at han må sidde over med karantæne, hvilket betyder, at vi skal have Sigurd Rosted ind igen, som ellers var blevet sat af, fordi han ikke spillede godt nok simpelthen. Så spændende at se, hvordan han gør det her. Og jeg synes virkelig, der er sket noget med den her Brøndby-offensiv, også i forhold til sidste år, hvor vi har fået Omar Juanfo ind, vi har fået Wallis ind, Vaz og Riveros, eller Riveros tilbage fra skade, men de spiller lige meget bedre offensiv fodbold nu, end hvad de gjorde før. Jeg kan ikke se, hvordan nogle af dem skulle kunne bruge kryds det særlig meget. De ligger begge to helt forfærdeligt til i tabellen i forhold til, hvad man har kunne regne med. Og de her derbys, de er bare vanvittigt underholdende, når det har været Niels Frederiksen. Så når jeg sådan lige simulerer 10 opgør ind i hovedet, så kan jeg altså ikke finde mere end 4, hvor begge hold ikke kommer på tavlen. Nej, jeg synes godt, man kan bruge tabellen som et af hovedargumenterne at sige, hvad vil krydsrykke? Ikke en døjt for nogle af holdene. Og så igen to hold, der har lukket 1,5 mål ind minimum per kamp. Brøndby med rækkens næst dårligste defensiv, FCK med den delt 4. dårligste. Jeg er lidt bekymret for det der med FC København. 9 af problematik bliver Cornelius klar. Man skaber dalen med ikke ret meget mod Nordsjælland. Til gengæld giver man endnu mindre væk og holder en af ligaens farligste offensive hold nede på en afslutning i strafsparksfeltet, som tilfældigvis også går ind i 90+3. Så er jeg lidt i tvivl om, hvor meget en ting er, hvad FCK vil, hvor meget kan de efter en kamp, hvor alle post-match-interviews, de handler mere eller mindre om, vi er fandme trætte. Kan de skabe noget på Vestegnen? Omar Juanfo får selvfølgelig tilbage, som du siger, Simon Hedlund scorer med hovedet, nu kan grise også snart flyve. Så jeg kan godt følge spilforslaget, jeg kunne måske godt være lidt i tvivl om prisen er okay, men jeg vil ikke tale ud af den. Så må vi se, om jeg vil tale ud af dit spilforslag. Det er lidt længere nordpå. Det er IFK Göteborg mod Malmø. Også lidt af et, jeg ved ikke om det er et derby, det er i hvert fald et rivalopgør. Det er i Allsvenskan. Det her er mandag den 17. oktober kl. 19.10, lidt spøjs tidspunkt. Og der skal vi også have underholdning. Vi skal have over 2,5 mål til odds 1,78 for Smartanbet. Spil bare ned til 1,70. Ja,
Lidt i samme kategori faktisk. Vi er længere fremme i Allsvenskan, kun 5 runder tilbage, og det er altså final call for Malmø, hvis man vinder ude i topstriden. Man hyrede Åke Hareide, efter man havde fyret Milosevic, og efterfølgende vikar Andreas Geoson, som man får Åke ind nu. Og han startede ud med at sige, at vores alt overskyggende mål er at komme i top 3, så vi kan spille europæisk til næste sæson. Det har også gjort, at man har stillet noget svækket op i blandt andet Europa League, hvor man er noteret for 3 nederlag indtil videre. Man spiller mod Union Berlin, mens vi optager her i dag, torsdag. Og så har man altså mandagskamp mod Göteborg. De næste to kampe for Malmø efter Göteborg-kampen, det er altså Häcken og Djurgården. De to, der ligger og skal slås om SM-guld i Allsvenskan. Så kryds her, rykker ingenting. Fordi Malmø har altså dummet sig to af de sidste tre kampe. Spiller 2x0-0 mod Hammarby og senest uhyre skuffende mod Varnamø nede fra subbunden af rækken. Der skal 3 point på tavlen nu, og det skal også være et Malmø-hold, som kommer ud og fyrer på alle offensive cylindre i Göteborg. Mod et hjemmehold, der til gengæld har meget lidt at spille for, 14 point til stregen og en markant bedre målscorer end Degerfors på nedrykningspladserne. Til gengæld altså også 10 point op til Hammarby og en markant dårligere målscorer. Så i princippet ikke noget at spille for. Det har lidt kunne ses på formen. 4 nederlag i træk, mindst 3 mål mod sig alle kampene. Til gengæld så er Markus Berg tilbage efter karantæne. Han brokkede sig til udvisning i forrige kamp for Göteborg. Han er tilbage her. Og så må jeg bare sige, altså det er alt andet lige svært at se, at Göteborg skulle pakke sig. Hvis de vil nå top 3, det har de trods alt en perifær chance for, så skal de vinde. Malmø skal det samme. Og så står vi i en situation, hvor vores nok så famøse i det test, den ikke holder ret mange gange. Så stik mig 3 mål i det sydsvenske lokale brag mellem IFK og MFF, så runder vi weekenden, den lange weekend af, med succes. Det var til 1,78 for smart som Bent, og det er mandag aften, som du selv siger. Vi er igennem. Så er det en outro, hvor vi skal jo sige, det er derby weekend. Kæmpe derby weekend. Sidste weekend, lidt derby weekend også, men den her weekend... Jamen, det her, det er ekstra. Det starter allerede fredag med klassikeren Porto Benfica i Primera Liga i Spanien, og så kører vi ellers bare hele weekenden med, ja, du sagde dig selv... Brøndby FCK, Liverpool City, PSG Marseille, Real Madrid, Barcelona, Torino, Juventus. PSG Marseille med den situation, der udspiller sig i der kommer til at være hovedstaden lige nu. Lur mig, om den er en del af spilforslagene inde på Spileksperten. Alle sammen bliver dækket. Vi har dækket 2 af dem her. Du kommer til at dække lidt mere i vejen til VM, som vi optager senere. Og så er der ellers Søren Sognfri på Premier League og Jens Bøje på Ligue 1. Så der er masser at finde derinde ellers. Bare sige god weekend, og husk at subscribe, give os et like, et eller andet, så vi kan se, at vi gør det meget bedre uden Toke. Det er ikke måske, det er definitivt ting, nej, det er i hvert fald ikke, men det er jo sådan, at når man kører 1-2-3, så må man rigtig fandt sig overhovedet til. Come on! Sportsbetting og casino!